Nu spurgte jeg om, hvordan du synes, Simon Spies. Kan du beskrive Simon Spies som person, som du oplevede ham? Ja, han var meget farverig. Og det så vi jo, når vi holdt høvdingemøder og sådan noget. Men han var meget kærlig. Og jeg ved, at der var en af regnskabsafdelingen, der gik i selvmord. Og da konen, hun fik rejser, og hun fik hjælp og så videre. Så der var han altså meget, meget påpasselig. Og det kan jeg fortælle om meget, hvad det var. Så på de områder, der hjalp han meget.